vigtigt. Eller mener du det? Er det virkelig det, du elsker at høre, Nikolaj? Hvad? Er det virkelig sådan noget, du hører til hverdag? Nej, det er det faktisk slet ikke. Jeg synes, det er mega fedt. Ja, jeg synes også, det er mega fedt. Det er frisk gjort. Det er sjovt, synes jeg. Ej, det jeg hører til, altså nogle gange. Okay, det der, det hører jeg faktisk noget til. Det er lidt kedeligt. Okay. Ej, jeg kan så bedre lide den her. Ja, do you remember? Men, Woo! My chat with you. Holding With your heart. See See you. you. ja. On the blue talk of love. But how we know love was here to stay. Now December. September. Blue talk. Remember? Jeg kan den snart. Det her musik, jeg hører, så skruer jeg bare røvhøjder. Bye.